faktisk sindssygt, det kan man jo godt. Man kan parkere andet sted. Der er jo ikke andet for, at du må... Jeg har også tænkt på, hvis jeg så boede nede på en... Hvis jeg boede et sted, hvis jeg fik pengene, og hvis jeg fik fat i en lejlighed, hvor der er elevator, det er der jo nogle steder, hvor der er sådan en lås elevator. Det er sindssygt. Kan du ikke tage cyklen på nakken og tage den op i lejligheden? Det kan jeg, det er rigtigt. Men med en motorcykel, ikke? Det har jeg også tænkt på. Den, efter man er ude at køre på den, ikke? Om sommeren kan du måske godt holde det ude og sådan noget, ikke? Men så holder man den inde i gården eller andet. Ja. Men så hvis det bliver vinter, så